I den amerikanske spilleby Las Vegas forsøger man stadig at fatte omfanget af den massakre, der ramte byen i går. Antallet af dræbte er nu op på 59, mens 527 er såret, efter en mand åbnede ild mod en udendørs koncert midt på byens hovedstrøg, The Strip. Den 64-årige gerningsmand Stephen Paddock var indtil i går fuldstændig ukendt for politiet, og fokus retter sig nu mod, hvad der fik ham til at begå det værste masseskyderi i USA's nyere historie. Talstærkt politi foran Stephen Paddocks hjem i byen Mesquite, nordøst for Las Vegas. Detectives are combing through evidence to uncover the motive behind the shooting and any other pertinent information that will help shed light on this horrible event. Mens motivet fortsat er ukendt, står det klart, at Stephen Paddock havde et stort våbenarsenal. We have recovered 23 firearms at Mandalay Bay and 19 firearms at his home in Mesquite. Desuden har politiet fundet sprængstof og tusindvis af patroner, og meget tyder altså på, at Stephen Paddock havde planlagt angrebet, inden han tjekkede ind på hotellet Mandalay Bay i torsdags. Det var herfra, at han i går fra et værelse på 32. etage åbnede ind mod en udendørs koncert. Her var omkring 22.000 mødt op for at se en koncert med countrystjernen Jason Aldean. Jason Aldean was like into the sports song, and all of a sudden we heard a couple pops and we thought it was fireworks. And I looked behind me and a woman was shot in her neck. Body, body, body. Then the last one, it's a body, and he's shot in the stomach, and his buddies are on top of him trying to revive him. Stephen Paddock fortsatte med at skyde i adskillige minutter, før han skød sig selv. Og han lod at dræbe 59 og såre over 500. Tilbage i Mesquite er indbyggerne rystet over at have boet så tæt på en massemorder. But today this seems to be happening all over the place, and so you just don't know who your neighbor is. Ja, god aften, Steffen Kretz. Myndighederne er, som de siger, i fuld gang med at finkæmme hver eneste detalje i gerningsmandens liv. Men hvad ved vi om ham indtil nu? Ja, det politiet ikke ved, det er, hvad der drev ham til det her. Man ved, at han var 64 år gammel, da han døde. Han tog sit eget liv, siger politiet, efter at have begået den her ugerning. Han var pensionist. Han havde blandt andet ernæret sig som bogholder tidligere i sit liv, og han havde tjent en del penge på at sælge ejendomme. Det fortæller hans bror, der bor i Florida. Og han skulle altså være en forholdsvis velhavende mand, som levede af sine penge og tog her til Las Vegas og spillede på casinoerne, brugte tit op til $10,000, 60.000 kroner som indsats, når han spillede. Så han var i hvert fald ikke tilsyneladende i økonomiske problemer. Han er ikke en mand, der har været inde i myndighedernes søgelys på noget tidspunkt. Han er ikke dømt for noget. Han har ikke været medlem, så vidt politiet oplyser, af nogen form for ekstremistisk gruppe. Hverken religiøs eller politisk. Så det er altså et mysterium. Man har simpelthen ikke et motiv indtil videre, og derved adskiller det her masseskyderi sig altså fra mange andre masseskyderier, hvor der har været et motiv ret hurtigt, hvad enten det har været terrorisme, eller det har været en sindssygdom, eller det har været et hævnmotiv. Og hver gang der jo så har været et af de her masseskyderier, så tænker folk jo, at nu må amerikanerne da begynde at stramme deres våbenlove. Det er ikke sket endnu. Er der noget, der tyder på, at det kommer til at ske den her gang? Nej, det er der faktisk ikke noget, der tyder på. Altså et flertal af amerikanerne ser det som en helt grundlæggende frihedsret, at man har ret til at bære våben. Jeg var nede i en blodbank her tidligere og talte med folk. Nogle har stået i kø i 10-12 timer for at donere blod til ofrene for den her forfærdelige skyderi. Og selv der var det meget, meget svært at finde nogen, der var kritisk over for den her frihed til at bære våben. Der er mange amerikanere, der gerne vil have indskrænkninger, som betyder, at man for eksempel, hvis man er sindssyg, at så kan man ikke købe våben, eller hvis man er på FBI's terrorliste, så kan man ikke købe våben. Det kan man i dag. Men sagen er, at det republikanske parti har flertal i kongressen, og der er ikke noget, der tyder på, at det flertal er interesseret i at indskrænke retten til at bære våben i